fordi der i 94-95, da vi var i Dalung, der var lige så Gunnar der og løb School for Life i gang, og der var Dalung Kuku, var jo ligesom modelby for School for Life. Det var sådan den lå sådan lige ved siden af, så man kunne bruge den sådan, som øvelsesskoleagtig øvelseslandsby. Og der var lavet et meget, meget fint hæfte, der hed Rumdans og Kalabasser, hvor der optræder en pige i, der i hæftet hedder Amina fra Dalung Kuku. Og der skulle det materiale, det var allerede færdigt der i efteråret 94. Og der fik vi så lov til at tage over sammen med Marianne Tønder, som var den danske ansatte på stedet der, og så ligesom aflevere det til landsbyen, til Amina, som var den her lille pige, hun var 10 år eller sådan noget tidspunkt. Og så var hele landsbyen trukket sammen. Høvding var der, og alle, og de skulle så have sådan et antal eksemplarer af den her fine hæfte. Og det var med flotte billeder fra Dalung Kuku og så videre, og det var et helt vildt postyr med de her hæfter. Vi havde måske 5-6-7 hæfter med Høvding, så vi skulle klare. Amina fik, hun sad sådan helt for sig selv, og var sådan en æres person den her dag. Men det, der så egentlig var det spændende og det anderledes, det var så, at det hele sådan var, det bredte sig, så skulle alle sådan kvinderne, der var nogle markedskvinder og sådan noget, der optrådte i hæftet, de skulle så også blade det igennem og se det. Og det der med, når de så sig selv på forskellige sider, det vagte helt utrolig opsigt. Men det, der vagte aller mest opsigt, det var, der var et, på en af siderne er der sådan en madlavningssituation, det var sådan en undervisningshæft, ikke? Så madlavning, der er sådan ret kraftige flamme under sådan en madlavningsbål. Og de her kvinder, de kunne ikke forstå, at der ikke gik ild i papiret. De vendte og drejede, og de sagde en hel masse, og vi fik forklaret, de tror, der er ild i papiret. Og det sagde bare noget om, jamen det der billedabstraktion, som vi er så forfærdeligt vant til, det var man på det her tidspunkt, 1994, ikke vant til i Dalung Kuku. Der var man overbevist om, hvad det gik ild i papiret. For de kunne godt se, det var deres egen dagligdag og så videre, men hvorfor er det ikke ild i papiret? Okay, School for Life, klar.